Jeg skulle jo stå og holde ved skiltet indtil vi fik den anden sat til. Du skal da ikke stå og fotografere med. nej. Men det var sandt. Kom nu, vi skal have noget action. Det får man ikke. Den har været ude og bade. Der var ikke så meget action over det, som i gamle dage, da vi fangede dem på marken. Det var lidt sjovere. Er det sådan, du altid fanger dem?